Hej venner, og velkommen til den her video. For at man kan få fat i Danmarks største tartelet, så er jeg simpelthen nødt til at vinde min bil og tage mod Bornholm. Så for at lave den her video, så bliver det både dyrt, det tager lang tid, men hvad gør vi ikke for at komme hen til de største retter i Danmark? Og så er jeg også så heldig, at på Bornholm, der har de også Danmarks største af noget andet. Så i hvert fald venner, vi skal afsted, så lad os køre mod Bornholm. Der skal altså lige krydses et par broer, når der er, man rejser fra Ørestad og hele vejen til Bornholm. Det var en bedre rejse, og det gav mere mening for os at tage på det tidspunkt. Og vi ankom selvfølgelig dagen efter. Så venner, så vi ankommet til Ekkodalen, og det er altså her, de skulle have Danmarks bedste, skråstreg, største tartelet. Alle folk skriver på internettet og diverse ting, at det er Danmarks største. De siger selv, at de ikke vil tage den officielle titel. De siger i hvert fald bare, at det er en af de bedste tarteletter, du kan få i hele Danmark. Så nu skal vi altså ind og smage på den. Det eneste, der er, det er, at der er rigeligt mange mennesker derinde. Og hvis der er noget, der er pinligt, så er det at sidde og skæve sig og spise grimt. Når der er. Men vi har selvfølgelig snakket med dem og fået lov, så er spændt på, når vi kommer ind. Men det ser virkelig lækkert ud. Og ved at virke mere, så jeg synes bare, vi skal komme ind og prøve at få Danmarks bedste slash største tartelet i Danmark. Velkommen til. Tak. Hvad har I tænkt, at jeg kunne spise? Vi har bestilt, jeg har faktisk ind på nettet, det er to... Af tartletterne? Ja, ja, og det så... Det kan jeg desværre ikke se, det er kun så køkkenet har en idé om, hvor meget der skal okay. Laves. Okay. Nå, så man kan faktisk selv vælge. Ja. Så vil jeg lige kigge. Så vil du lige se, om der er noget andet. Det er helt jeg skal i hvert fald bede om to gange tartletter til. Til dig selv? Sikker. Ja. Ja, det er helt fint. Det er fordi, jeg egentlig følte, jeg ville være fornemt, hvis det var, men det er fordi, jeg har set forskellige steder i, og spurgt folk på nettet, og de siger, det er det største, vi kan få her. Samtidig har jeg fået at vide, at det skulle være rigtigt det bedste. Ja, 16 cm diameter. Ja. Og jamen, det ser lækkert ud. Jeg så lige de andre også spiste det til, det skal jeg skulle prøve. Og vi har også rekord af 5. Der er to, der har spist 5 tartelletter på halvanden time. Ja. Og han den første, der gjorde det, han gik over tårn is bag. Så han har haft plads til en masse. Jeg tror, altså, den hotdog, jeg har spist, den tror jeg faktisk er endnu større. Ja. Jeg spiste den med en 2,3 kilos pølse. Ja, jeg har set den på nettet. Der er mange, der har været ude at spise den. Jeg tror ikke, jeg kunne spise den. Jeg spiste den hele lortet. Det er godt klaret. Ja, og det var også hårdt. Jeg har fastet til det, men jeg tager på et glas vand og soda. Ja, altså. Det er helt i orden. Og et cola zero, tak. Ja, den fik jeg. Det er orden. Tak. Kommer jeg med til. Tak. Jeg har været aktiv restaurant siden 1903. Så det er over 120 år, det har været restaurant her. Det er så ikke Christians familie, der har ejet den. Han har kun haft den i 10 år. Men før i tiden, så var der faktisk en bagterrasse, hvor de sad og blev serviceret herude bagved. Hvor man sad på græsset i gamle dage i 1900-tallet. Men, og så har I scene, så er det bare noget om aftenen? Eller? Ja, der kommer hen over sommeren, har vi fredag og lørdag har vi koncerter. I søndags var Jacob Dinesen. Ja. Og dagen før var det Esther Brohus og Kurt Møller, som er country-sanger. Så det var sådan en country-weekend. Ja, og der kommer 300-400 mennesker og sidder her. Ja, det var en god aften. Ja, det er en god aften. Gamle dage, når der var tog, så kørte toget lige hernede og stoppede. Og til at starte med var der kun en lastestation for træ, som vi skulle bruge i byerne. Ja. Og så fandt folk ud af, at der var et traktørsted herinde, der hed Ekkodalshuset. Og så begyndte folk at komme, og så blev de faktisk nødt til at lave et trinbræt. Og så til sidst blev lavet en rigtig station dernede. Fordi folk ville af? Ja, og ned og have kaffe og kage osv. Så blev det så serviceret her på... Så, det var sådan et sted, hvor unge, finere mennesker kunne mødes og servicere hinanden, hvis man kalder det. Det er sgu meget. Ja, møde hinanden, ikke? Ja. To tartelletter til herren. Velbekomme. Okay, når de først sidder her, så er det sådan. Skal vi lege med dig? Danmarks største tartelet. Den her er jo faktisk. Hey venner, og velkommen til denne video. Kæmpe tartelet, det er menuen. Det smager sindssygt godt, det her. Det er virkelig lækkert. Altså en ordentlig mobbedreng, det her. Er det så frisk inden her? Den er virkelig dejligt. Godt. Lidt for varmt. Ja. Ja, som du kan sidde på. Ja. Det er bare større, men lige tror, når man først sidder der. Det vil være fornemt at spise en ting, så jeg synes, vi skal igennem to, men de er så store. Jeg vil sige, lige den her challenge, venner, der kunne jeg måske godt have fyret den endnu mere af, og bare fyret den af og spist løs. Men jeg sad der med Maria, og jeg tænkte sådan lidt, jeg kan godt lige hygge om hende nu, når vi tager til Bornholm og hygge os lidt som kærester. Det smager helt vanvittigt, det her, venner.
nu sidder jeg ude med Maria, så den her challenge, det bliver ikke på at gøre det hurtigt. Det ved jeg, kan. Det er lidt mere på at sidde ude for sig. Men jeg må ærligt indrømme at sige, at Ekodans her lækre store tartelet. Jeg synes, det er super lækker tartelet, og det er klart den bedste, jeg har fået. Det eneste, jeg så vil sige, det er prisen. Det er måske lige hissigt nok. Hvad tror du ikke, du sparer til? 500 gram fuld i. Så jeg ved sgu ikke. Super flink personale, de har ved Ekodal. Men det eneste, jeg må sige, det er prisen. Jeg synes 150-60 kroner, det er lige peber nok. Det her smager vanvittigt. Det er den bedste tartelet, jeg nogensinde har smagt med. Så jeg vil anbefale Ekodal, hvis man skal bruge det, og man er på Bornholm. Men jeg forstår også godt, at når det er, man laver sådan noget mad her, og man kun skal tjene det hele ind på en sæson, som så er sommeren, så er det sgu af ferie nok. Det er i hvert fald super lækkert, super dejligt personale. Kæmpe skud til tjeneren. Han var mega klar på at være med og fortælle lidt historier. Det er jo sådan noget, der gør de her videoer lidt fede. Især på sådan en challenge her, hvor det er noget, jeg skal smage, som er det største, men faktisk er en nemmere challenge end nogle af de andre. Nu har jeg jo lige lukket en skab. Bare du kan gerne sætte den her. Jeg spiser alle dine grøntsager. Her har jeg så en smør, jeg lige kan have. Det er godt nu, når det er en tarm. Og der er selvfølgelig også nogen, der skal kigge. Det første, det mætter også, det gør. Det her. Da det var, vi var derovre, så snakkede ham tjeneren også om, at rekorden på de her tarteletter, det var 5. Og jeg var altså indrømme, jeg tror faktisk godt, jeg kunne spise den 5 tarteletter der, hvis det var, jeg var under andre omstændigheder, hvor Maria ikke lige sidder, hvor vi skal sidde og hygge, men hvor det faktisk var det, jeg gik efter. Så prøv lige at skrive det i beskrivelsen, hvis jeg skal tage tilbage til Bornholm næste år og spise 5 eller flere. Det er måske lidt ikke så god. Men heller ben end brusk. Og ben er jo bare en fejl, at der har været noget mørt kød. Så det slår mig ikke. Og man kan spise en hel hotdog med det. Så det her kan være altså det bedste. Men det her der er det virkelig lækkert. Så jeg må nok sige, venner, i det her afsnit af Mum vs. Mad, der var det måske en lige lidt nemmere. Men det var super fedt at prøve, når folk havde sagt, at der var et kæmpe tablet. Det er ikke også meget det samme, og her, venner, der må jeg altså indrømme, da jeg finder ben i, det mister jeg altså lidt appetitten af, det er ikke så rart. Hvad siger du? Fordi du spiser det så hurtigt, så er det som om, så tænker jeg, at du kommer til. Og det er også derfor, at hvis jeg skulle tage det over og spise 5 tarteletter, så ved jeg, at hvis jeg fandt ben eller brusk i, så ville jeg ikke kunne fuldføre overhovedet. Det er super vigtigt i en tartelet, at når det er, du spiser den, så skal det bare være rent fyld og lækker. Brusk, det er no-go for mit vedkommende, hvis jeg finder det i. Ben er fair nok, for det betyder bare, at det har siddet lidt i kødet, og det er der, man har været mere omhyggelig, eller brusken er værre. Men jeg finder altså 3 gange ben i min tartelet, og det er jeg altså ikke så tilfreds med. Så hvis jeg skulle spise 5 en dag, så skal der ikke være noget i. Det skal bare være fyldt. Det er Danmarks største tartelet. Kommer også til en challenge med musikken om det her. Det var ikke de nemmere. Jeg klarer det. Så 2-0. Og nu klarer vi det. Hvad er det? Jeg er med at spise 2 af Danmarks største tarteletter, og jeg vil også sige, at det er den bedste tartelet, jeg nogensinde har fået. Jeg fandt dog lige lidt ben i, det er lidt ubeklageligt. Og faktisk sådan noget som det, lad os nu sige, at jeg skulle lave en challenge, hvor de havde noget, hvor de siger. Nu sagde han, der var en, der havde spist 5 på et tidspunkt. Jeg tror faktisk godt, at jeg ville kunne slå, hvis der ikke sad alle de mennesker, og vi havde gjort, for jeg har faktisk sørget for at have god plads i maven i dag. Så jeg er overhovedet ikke ud tilpas, jeg kunne sagtens spise mere. Men vi skal over til det familie, vi besøger, Maria her på Bornholm, og hun vil gerne lave mad til os. Så jeg synes, det ville være lidt disrespectful, hvis det var, jeg ikke kom og spiste nu, når vi er gæster. Men
Men i hvert fald, så er det den anden challenge nu, der er i mål. Så indtil videre, så står der mumbøses mad, står der 2-0 til mig. Og den her var en kæmpe tartelet, men jeg vidste godt, den ville være nem. Men det er stadig alligevel 1 kilo fyld, jeg har spist lige nu. Men venner, tak fordi I har set med i den her video, og så husk nu at like og subscribe. Og husk nu, at jeg har brug for alle jeres idéer. Alle steder, hvor I ved, der er en seværdighed der, hvor I bor tæt på. Skriv det. Alle bud bliver taget med, for jeg besøger alle steder i Danmark. Vi tager ind til Bornholm. Vi skal forbi og have den næste store ting over. De har Danmarks største is. Så en mappedreng. Den skal vi bare have. Så venner, vi ses i næste video.